Boys, velkommen til den her video. Det er de danske gamerser. Jeg er her med nogle af drengene fra min skole. Sig hej. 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 Og så er der også en, der er ude at hente bolden. Så med her, der kommer nogle fodbold-challenges. Nu skal vi til at lave nogle crossbar challenge. Jeg er den første, så lad os komme i gang. Min tur. Nu er det Krælles tur. Hvad har du til dit forsvar at sige? Ham crossbar. Kom i gang, Krille! Vi er i gang. Patrick, du skyder bare. Du er sur! Så kører du! Ej! Legenden! Noah! Han tager en smasher. Noah! Du var egentlig meget tæt på. Patricks tur. Han skyder bare. Langt fra. Du skyder bare, når du har tid. Eller lyst. Fuck, du var langt fra. Han har fået ny frisyr. Hej, Jonas. Hvem er det nu? Plukker igen til sidst i enden igen. Vi har Noah. Du sparker bare. Det tæller desværre ikke. Fuck. Jeg satser. Virkelig. Satser. Hvor mange penge? 5. Jonas! Stoffer. Bolden er flot. Jeg siger hej til den lille bitte bit. Til den lille knold. Hey, han har fucking meget ulykkelig kærlighed. Så er det vigtigt. Patrick skal til at skyde. Du skyder bare. Du danser godt, Patrick. Du skyder bare flyt. Langt, Johan. Lige sidst, vi spiller til, 2 i den her crossbar challenge. Og Noah og Patrick, de har 1. Og hvis I ikke ved, hvad Noah og Patrick er, så er det her Noah. Jeg har også skruet! Og det er det Patrick. Jeg har også ramt! Når du har ikke. Jeg har. Nå ja, nej. Når du har. Jeg har. Så siger vi det. Krille også på etter. Det er Jonas' tur. Og Jonas er igen 1 point tættere på. Han kan vinde det hele lige nu. Ja. Bare han lige får den ind, så han måler det hele. Skyder bare nu.